Hey folkens, velkommen til en meget sen vlog. Jeg tror ikke, jeg har lavet en YouTube video i en måned nu. Og det er der god grund til. Jeg kan huske en af kommentarerne skrev han faktisk på, at jeg lovede, at jeg ville gøre noget. Jeg skal aldrig love noget igen, det er fandme dumt. Men bare lige sådan en lille update til på, hvad der sker. Praktikken, den er svær, og den kæmper jeg meget med. Så forhåbentlig her om 3 måneder, mindre end 3 måneder nu, så når jeg er færdig med den, så kan jeg måske komme bedre på plads, eller hvad man kalder det. Så kan jeg lige fortælle jer, hvad der er sket sådan lidt af hvert. Der er min cykel. Wow. Jeg er god til at holde til Zumba. Altså, jeg kommer hver gang til Zumba mandag, torsdag. Jeg tror også, jeg vil gøre det onsdag, fordi der kan man vist få lov til at lære det lidt. Der er i hvert fald sådan mere læring på, at man kan, at de viser, hvordan trinene er og sådan noget, fordi jeg synes, jeg kan stadig ikke fucking, det er besværligt, når man putter det sådan. Og så blev jeg påkørt af en bil, lige i røven. Jeg fik lige sådan en cykel lige ved ubetinget vigepligt. Selvfølgelig er det mig, ikke? Du ved, det er altid, det er aldrig ens egen skyld. Og det er det heller ikke her. Det var ikke min skyld i hvert fald her. Fordi der var ubetinget vigepligt og så videre, så videre, så videre. Men det skete, og det er jo ikke engang, fordi det var faktisk sådan, nå, okay. Det var faktisk det var sjovt, hvordan det var sådan helt rart, fordi så skulle jeg lige pludselig ikke tænke på praktikken lige sådan i en time eller sådan, og det var nogle helt andre tanker, der kom på. Og det var bare rart egentlig, så det var lidt spøjst, at det var sådan. Og så min Cinderbell-video. Jeg er virkelig sådan både over, om jeg vil lave den. Fordi jeg kan mærke, når jeg er i gang med den, så sidder jeg og tænker, fedt. Men så også spørger så tænker så brænder jeg sgu ikke helt for den alligevel. Så jeg tror faktisk, at jeg dropper den nok. Resetter lige hele mine tanker omkring, hvad det er i video, jeg vil lave, og så tager jeg det lige fra ny af. Så tror jeg godt, jeg kan få pumpet en video ud, fordi at, ja, jeg ved ikke, der, jeg synes, det skal ligesom have et eller andet, før jeg rent faktisk gider at gøre det. Og det var der i starten. Men så blev hendes Snapchat gratis. Og så er jeg sådan lidt, nå, så er det rigtigt, men jeg ved det ikke. Point er, jeg laver nok ikke den video, medmindre jeg lige pludselig får en eller anden, wow, fuck, jeg skal gøre det her, så gør jeg det. Ellers så sker der ikke så meget andet end, at jeg spiller en del WoW, Legion er lige kommet ud, så det prøver jeg på at bruge noget tid på. Altså jeg fortsætter så nok stadigvæk med, hvad hedder det, Counter-Strike commentaries, og så videre, og så videre. Men ja, det er lidt en update, jeg havde. Det kan være, der nogen, der lever derude endnu. Det ved jeg sgu ikke. Men det finder vi ud af, når den her video er live. Ellers så håber jeg, I vil hoppe forbi mine streams nogle gange, for jeg prøver på bare, hver gang jeg pt. Vil gå ind i WoW nu, så sætter jeg mit livestream i gang. Og jeg gider ikke lave update-videoer på YouTube hele tiden, så man ved, det føler bare, det er spam til sidst. Så ja, I får... Der kan I sidde og komme ind med mig og hygge mig lidt, og så spille noget WoW. Og så ellers så håber jeg, at der kommer en kommentar snart ud. Der er nogle ting, jeg godt kunne tænke mig at snakke om. Så ja. Vi tager den derfra. Vi ses. Det er NewGuy signing off.